Det er de første gang, Michael og mig, vi var ude i Burnt Forest. Michael han siger, jeg tror, jeg har fundet noget. Og så eneste jeg kan se, det er bare 10 hunde, der kommer imod mig. Der var jeg også ved at skide en grøn knæmand. Og så er det ikke det, han har fundet. Nej! Here we go! Good luck, gentlemen! Yes, yes. I'm gonna need it. Ja, de kommer vestfra. Det var da en jumping jack. Demo on the way up. Blokken er ved at begynde. Uh-oh. Wait!
hen. Så, ja. Ja, sådan er det. Sorry. Der har jeg et problem nu. Der har jeg fandme også. Så er down. God damn it. Hvad fuck er jeg fået down for? Du må skyde mig, Henning, hvis det er. Nej, det er livet battle. Det er helt okay. Spørgsmål. Du går Henning ihjel, eller hvad? Ja, jeg skal. Jeg skal ind. Kan man komme op af stigen stadigvæk? Nej. Jeg har smadret den, men jeg kan smadre den igen, hvis du kommer. Jeg prøver at spawne den i mit backpack, og se, hvad der sker. Den kommer jeg ikke lige op til. De er inde nu. Jeg har lavet hul i. Hvor er du henne, Henning? Jeg løber rundt herude foran, men... Jeg kan smadre den her blok her, hvis du kommer ind til trappen. Find mig, jeg går på min motorcykel, hvis det er. Er du også nede? Ja, jeg faldt ud. Kommer I tilbage hertil, eller hvad? Det tror jeg ikke, jeg gør lige nu i hvert fald. Jeg vil jo lede efter dig, Michael. Far, hvad du er. Hvor er den vej over? Højt sådan. Der er rimelig stille her lige nu. Kom nu. Kommer nu. Hvad var det? Put de der. Jeg tror godt, I kan komme op nu, hvis det er. Vi har lidt problemer. Der er næsten ingen herom nu. Det her, det overlever jeg ikke, det er helt sikkert. Gør det sikkert, jeg gør det. Nå Lars, nu står vi lige i dødsfald. Ja, du kan bare tåle, at jeg fører. Nej. Det er jeg ikke god til. Kan man komme op nu, eller hvad? Kom herom. Ja. Hvis de har god parkour, så kan de hoppe over den der. Jeg kan smage den her, hvis det er. Jeg er ikke deroppe nu, I'm on my way. Hey, come along. Nu skal I være klar til at skyde de andre to, når Michael kommer igennem her. Det. Jeg er lige hen at tage på... Jeg håber på at tage den der, drop der. Nu er jeg så heldig, at der var noget godt i, så kommer jeg også. Hvor fanden er I? Jeg kan finde den. Den vej.
Bare gå efter lyden. Jeg har brugt 1200 skyde nu. Kom her! Jeg kan ikke komme op, jeg kan ikke komme op. Efter gulen. Hvorfor er trappen ikke, eller? Den er væk, Direwolf, Direwolf! Der er ingen sti. Jeg er 100 meter fra jer, men... Jeg tror, det er dumt at komme herhen nu, Henning. Det kan jeg godt sige dig. Jeg ved, jeg kan lave nogle stiger, så vi har ikke noget. Kommer de fra den anden side nu, eller? I'm coming back. That's a dog. No, birds! Kan man komme op? Nej. Prøv at have nogle stiger med. I'm on the roof! Jeebus! Jeg har 6 efter mig, og jeg har absolut ingen... Der er stigen, den der lavet igen, men Er du op, eller hvad? ja, jeg står på taget, det er helt. Helvede også da. Løb den nok, mand! Han har slet ikke mere stemme, og han har fundet efter sig. This is a shit show. Oh my. Der er 700 af de her inde i. Både et burn og alt. Jeg har ingen stamina. Jeg kommer over mod jer. Kan I så snappe nogle af dem, der kommer bag mig? Nøgen mand der. En hit point tilbage. Nice. Fuck, I satan, dem der kommer løven der. Det er den der efter et. Så jeg går forbi min motor, så den er stadigvæk låst op. Den ligger tæt på basen lige nu. Ja, jeg så det godt, men nu skal jeg lige... fjerne planer.
Henning, go! Jeg havde 2 hitpoints med. 1 hitpoint tilbage af den der anden. Jeg er fuldt efter mig også. You gotta be kidding me. Ja, det var en god run her. The hell is shooting? Wrong turn. Hey, Henning, det var min skyld. Sjovt. Så er det Henning, han er væk, fordi nu kommer de bare væk herovre. Hvordan der er jo. Det var det lige godt sjovt. No fight, John. No fight, die. No fight, die. No fight, die. Prøv lige at holde lidt afstand til jer. Det derovre, hvor I står, det hedder med undermineret. Jeg ved ikke, hvordan det er herovre, men derovre, hvor jeg er, der er det fandme undermineret. Lars. Ja, på et eller andet tidspunkt, så forsvinder det. Sounds like shish kebab in there. Ja, men jeg tror også, det er det sidste gang, vi bruger den her base. Jeg tror, Ja, inden manden er vi væk. stiller over lige nu, Henning, hvis det er. Hvis vi kan hoppe derop. Kom om på den anden side af nu. Jeg kan ikke hoppe helt derop. Har du noget på dig, Michael? Hvad hedder det? Jeg har nogle stier. Jeg har nogle stier. Vi skal fjerne den her blok. Det kan jeg godt. Hvis du kan hoppe væk der. Det er points again. Henning, så er det nu. I got a bird on my ass. Ah, Jesus. I'm not gonna... Du kan ikke komme op nu, den er faldet. Nu er jeg hernede, sammen med dig. Henning, wait! Don't drive! Something blew up. There's a hazmat after me. Kan? And a point. No, I got a point on my ass. Ja, så kør.
Eller sky. I really need this distance before I run out. Har du nogle blokke, Michael? Jeg har ikke. Jeg kan smide nogle blokke ud over her, hvis du kan hente dem. Jeg bliver over lige om lidt, jo. Klokken 2. Okay. Der er ikke ret mange hul. Ej, det er fordi, det er on my ass. Skal jeg jo ikke motorcykel her? Morning time! Yeah, I'm gonna die again. Skal vi også til basen, Henning? Kom on. Det var den op med at vælge. Det er nemt med det hul i byen. Ja, kom tilbage til basen, Henning, og så hvad hedder det. Lad være med at skyde Henning, når han kommer kørende. Der er stadigvæk nogen, der graver derude i kanten. Og det er ikke gav til mig den her gang, så Ja, altså, on the bright side, det var ikke bare en kugle af noget, jeg fik brug. Jeg har brugt mere benzin, jeg har brugt kugler. jeg var vist ikke engang på dig, det kan jeg skøre. Ej, jeg kunne bare regne ud, den måde jeg faldt om på, så er der en eller anden, der har ramt mig. Det kan ikke lade sig gøre andet. Prøv at vælge også med lige at lade Henning få noget af det lyd. Hvor er du henne? Jeg er på vej. Jeg tager bagvejen.